Jamen tak skal I have, og glædelig jul til alle. Det var jo noget af en overraskelse det her, det har jeg heller ikke selv regnet med. I går der sagde jeg faktisk til Jenny, ej, hvor er det egentlig ærgerligt, jeg ikke har nogen steder, jeg skal tale i julen. Så siger Jenny, jamen ved du hvad, det beder vi om, så kan det være, der kommer et afbud. Klokken 7 i morges ringede Dan og sagde, har du lyst til at komme og prædike til her? Ja. Og sådan. Så nu er jeg her. Hvor er det dejligt at se jer, og tillykke med det her fantastiske sted, A2. Jeg var her desværre ikke, eller vi var ikke til indvielsen, da vi var langt syd for ækvator. Men hvor er det et dejligt sted. Stort tillykke med det. Sikkert fantastisk arbejde. Og hvor skal der ske meget spændende her. Her forleden, der skulle jeg så ud og købe nogle julegaver. Jeg blev sendt afsted for at finde nogle Barbie-dukker. Og jeg står ude i Bilka med to lyserøde Barbie-dukker i mine hænder. Og pludselig bliver jeg overrasket af Steffen og Louise her, som ser mig stå der med to lyserøde Barbie-dukker. Jeg fandt ikke, hvad jeg søgte. Vi fik læst her så fantastisk af Konrad før til indledningen, hvor han læser fra Lukas 2. Og jeg skal bare også lige nævne, da englene kom, så står der sådan her, at de sagde, I skal ikke være bange, for jeg er kommet for at fortælle jer den glædeligste nyhed, som I nogensinde har hørt, og det angår både jer og hele folket. Og i nat er jeres frelser Kristus, der er Herren, blev født i Bethlehem. Og dette er beviset. I skal finde et barn, et lille barn, svøbt i et tæppe og liggende en krybbe. Jeg fandt ikke, hvad jeg søgte den dag. Men her der har vi en fantastisk beretning om nogle mennesker, som var ude for at finde verdens frelser, der netop var blevet født. Og nu var det sådan, at verden var meget kaotisk. Der var ingen, der kunne helbrede den syge verden og kunne hjælpe mennesker. Men der var profeteret, at Gud på et tidspunkt ville sende sin egen søn som frelseren, der skulle komme og frelse alle mennesker. Som skulle løse de problemer, mennesket sad med. Og alle, som var optaget af dette, gik og ventede spændt på, hvornår det skulle ske og hvordan det skulle forholde sig. Og så var det, at Gud valgte at åbenbare sig for nogle hyrder, som lå og sov ude på Bethlehems marker. Og de fik budskabet, at frelseren er født, og nu skal I få lov til at finde ham. Så der var ligesom en konkurrence, der gik i gang der. Man skulle have lov til at prøve på at finde frelseren, hvor han var. Og der står, de fik nogle hints, som de skulle gå efter. I skal finde et barn, et lille barn, der svøbte og liggende en krybbe. Og så bagefter, hvor englene havde sunget og prist Gud for dette, så står der, at så skyndte hyrderne sig ind til byen, hvor de fandt Maria og Josef også barnet. De skulle finde et barn, og de fandt ham. De fandt verdens frelser, og efter de havde fundet ham, så gik de rundt, og så spredte de nu budskabet. Vi har fundet ham, verdens frelser. De fandt ham. De fandt ham i en stald. De fandt ham i en krybbe. Normalt ville man ikke lede efter en mægtig mand og en frelser sådan et sted. Men det var der, man fandt ham. Der var også nogle andre mennesker, som var ude for at lede. Vi synger en af de gamle julesange om vise mænd fra Østerland, der gik i verden ud for at lede. Og i vores Bibel, så står der, hvordan de fandt ham i stjernerne. De havde søgt, de var astronomer, der søgte at se, hvad der skete ude i astronomien. Og så så de nogle billeder der, som gjorde, at de kom til Bethlehem eller til Jerusalem og spurgte, hvor er jødernes nye konge? For vi har set hans stjerne i øst, og nu er vi kommet for at tilbede ham. Med andre ord, de søgte en, de kunne tilbede. Og jeg kan godt fortælle jer, over hele verden i dag, blandt alle de mange milliarder mennesker, der findes, så går mennesker rundt og søger efter en, de kan få lov til at tilbede. Det kan være, at du er kommet her den her eftermiddag. Du kender ham ikke. Du har ikke fundet ham endnu. Men inden i dit hjerte har du en længsel efter at tilbede noget, der er større end dig selv og det univers, som du er i. De vise mænd, de fandt ham i stjernerne, og de fulgte stjernen, og de kom til Bethlehem, og der mødte de ham. Bibelen taler om, at der er mange, som leder efter en frelser, uden at vide det.
en, man kan tilbede, uden at kende ham. Johannes Døberen sagde på et tidspunkt til en masse mennesker, der kom ud til ham, fordi de troede, han var Messias. Og så siger han, at midt i blandt jer står der en, som I ikke kender. Og så præsenterede han Jesus for dem og siger, se, der er Guds lam, som bærer verdens synd. De fandt ham. Senere hen, så læser vi om, at da Jesus var 12 år gammel, så var han med sine forældre oppe i Jerusalem for at tilbede. Og så under alle de her dages fest og tilbedelse og alt, hvad der foregik i templet, så glemte de ham. Da de så var på vej hjem efter en dags rejse, opdager de, at Jesus ikke var med. Og så er det, de går tilbage for at lede efter ham. Og det ender med, at de finder ham. De fandt frelseren. Og jeg er så spændt på, hvor mange der er her i eftermiddag, der er kommet her, fordi I ønsker at finde ham, eller at møde ham. I dag så læser vi vores Bibel, og mange mennesker, som fandt ham, efter han kom, efter han var fundet som 12 år i templet, så er der nogen, der finder ham i det hjem, hvor han boede. Og da de kom hjem til ham og så, hvordan han boede og oplevede ham tale til dem, så står der, at så sagde de, vi har mødt ham. Nu kender vi ham. Vi har mødt Messias. Og jeg kan godt fortælle jer, overalt i verden, hvor det sker, at man møder ham og oplever syndernes forladelse, og oplever at blive et Guds barn, så har man bare lyst til at fortælle denne her gave videre til andre. Og lidt efter fortæller de, eller møder de en masse andre mennesker, og de fortæller dem, vi har fundet ham, som Moses og profeterne har skrevet om. Vi har fundet ham, Messias. De fandt ham ved andres vidnesbyr. Der var nogen, der fandt ham ved et bryllup, hvor han var til bryllup i Kana. Og det, der var bemærkelsesværdigt ved det bryllup, det var, at deres vin slap op. Og så var det, at denne mand, Jesus, han pludselig dukker op, og han forvandler flere hundrede liter vand til vin. Og så finder man ud af, at han ikke bare er en almindelig mand, når han kunne gøre sådan et mirakel. Og så var der mange, der troede på ham der. Der var nogle fiskere, der var ude ved Genesarets sø, hvor de finder ham. Og pludselig opdager de, at denne Jesus, han er Guds søn. Det virker nogle gange tilfældigt, hvordan mennesker de støder ind i ham eller finder ham. Det kan være, at du er inviteret med her af nogen, som kender ham. Men du kender ham ikke selv endnu. Men her kan du få lov til at vide, at du kan finde ham denne juleaften som Messias. Der var nogen, de fandt ham ude i ørkenen. Andre fandt ham i byen Kapernaum, hvor han gjorde flere mirakler, end han gjorde i nogen anden by. Andre, de fandt ham på en fisketur, hvor de havde fisket hele natten og var faktisk kørt så trætte. Og de sad der og hang. Og så pludselig så er han der, denne Jesus. Og så siger han til dem, ved I hvad, I skal bare prøve en gang til og kaste jeres garn ud. Og så gjorde de det og fangede så mange fisk. Der sker nemlig altid noget, når man finder ham. Og det sjove er, at man finder ham overalt. Skatteopkræver, de fandt ham på deres job. Der var nogen, de fandt ham på kirkegården, hvor han havde helbredt en besat mand, som var opgivet af systemet. Men så pludselig kommer han, Messias, Jesus Kristus, verdens frelser, og så skete der et mirakel. Der var en mand, der sad op i et træ. Han var ude for at lede efter ham. Zakæus hed han, og så finder han Jesus og tager ham med hjem. Og der er så mange andre beretninger om mennesker, som finder ham. De fandt ham, hvor han kommer gående på bølgerne på et oprørt hav. Først troede de, det var et spøgelse, og vidste ikke, hvordan de skulle forholde sig til det. Men så var det, at de opdager, at det var frelseren, og så kommer han og møder dem. Og jeg ved ikke, hvordan du har det her i eftermiddag, men en ting er helt sikkert, hvis du længes efter ham, som du ikke har mødt endnu, ham, som kan forvandle dit liv, ham, som kan ændre alt i din tilværelse, så kan du også få lov til at opleve ham. Jeg skal bare lige se uret gå i stå. Det plejer altid at gå i stå, når jeg taler.
Nogle gange, der var en gang, man lagde en stor klokke foran mig her, den gik i stå, og jeg vidste, pludselig var der 2 minutter tilbage. Men det er godt. Det fandt Jesus, han red på et æsel på vej ind i Jerusalem. En mand fandt ham i en sen nattetime, fordi han ikke turde være bekendt, at han ledte efter Jesus, så kom han al hemmelighed og mødte ham. I dag så finder man ham. Mennesker møder Jesus Kristus i skrifterne. Man finder ham i drømme. Man finder ham i samtaler mellem mennesker. Og det er så spændende, det der sker på vores jord i dag, at mennesker de finder ham. Den samme mand, som andre fandt på korset, hvor han hænger der, døende mellem himmel og jord, og officeren, der forestod hele korsfæstelsen, da han så ham dø, så sagde han, sandelig den mand, han var Guds søn. De fandt ham påskemorgen ved graven, hvor han var opstået fra de døde. Og i dag over hele verden, så møder mennesker ham. Noget af det, der gør, at jeg er så begejstret for at tjene Gud i store dele af verden, og blandt andet i Afrika, hvor jeg lige har været, det er, at jeg møder så mange vidnesbyrd om mennesker, der har mødt ham. Og et af de stærkeste vidnesbyrd, det mødte jeg her for nylig, hvor jeg møder min undercover evangelist Ezra, som arbejder blandt muslimer og oplever, at der er tusinder af muslimer, der møder Jesus i dag. Han fortæller selv, hvordan han mødte Jesus. Hans far var leder af en moské og udsteder en dødsdom, fordi Ezra møder Jesus i en drøm og bliver frelst, kommer til tro og bliver kristen. Det ender med, at han flygter hjemmefra for at undgå at blive dræbt i 15 år. Og efter 15 år kommer han tilbage og ved ikke, hvad der skal møde ham. Han ved, at hans far er leder af moskéen. Hans mor er der hjemmet, og han kommer lige så forsigtigt efter 15 år, hvor han har været i landflygtighed. Og så banker han på døren derhjemme. Og den første, der kommer ham i møde, det er faren. Og da faren ser sønnen Ezra, så begynder han at græde. Og så omfavner han ham og siger, min søn, velkommen hjem. Jeg er klar til at tage imod din Jesus. Og så tager han imod Jesus og bliver frelst sammen med hans kone der. Og Ezra fortæller mig, at han holder nogle radioudsendelser, hvor han fortæller, at Jesus er Messias. Og jeg skal fortælle jer, at både muslimer og jøder i dag, de søger efter Jesus over det hele. Og en dag, hvor han har talt om, at Jesus er Messias, bliver han ringet op af en dame, der siger, kan du komme hjem og besøge min mand? Han vil gerne have besøg. Og han tager hjem og finder ud af, at det er den største mufti i denne store by. Altså lederen af alle muslimske imamer. Og han kommer til ham, og han har en arabisk bibel med. Og det ender med, at Ezra fører muftien til Jesus, og han bliver frelst. Og så siger han, kan du skaffe 5 nye bibler på arabisk, så vil jeg samle 5 imamer i næste uge. Og det ender med, at Ezra sidder og fortæller dem ud fra skrifterne, at han har fundet Messias, og de bliver frelst alle sammen. Og nu er det sådan, at alle butikker i den store by her, og alle bibelselskabets arabiske bibler, er udsolgt, fordi imamer sidder overalt i byen og læser om Kristus, Messias, og de kommer til tro. Og den her mand, lederen af den største moské i denne by, som hver eneste fredag har 3600 mennesker, som kommer i moskéen. 2500 af disse moskégængere har allerede skrevet under på papir, at de vil følge Jesus resten af deres liv, uanset hvad det skal koste dem. Det sker i dag, bare for nogle få uger siden. Og derfor er jeg begejstret, at mennesker fortsætter med at finde ham. De finder ham. Og noget meget interessant er, i den årlige pilgrimsvandring omkring Mekka, hvor det er forbudt at være i byen, hvis ikke man er muslim, der sker det, når man går derinde omkring den store sorte kabbalsten, så lyder det i kodesprog, har du også haft en drøm? Har du også mødt ham? Kender du ham? Kan vi snakke om det på en café? Og der sidder mennesker så i dag i det. Det er fuldstændig vanvittigt inde i Mekka på den årlige pilgrimsvandring og fortæller om, at de har mødt Jesus, og de beder for hinanden. Ved I hvad? De finder ham overalt. Han kan ikke pakkes ind i julepapir eller dækkes ind i en masse andet. Han er verdens frelser, der åbenbarer sig overalt i verden nu. Har du fundet ham? Det kan være, at du har haft en drøm om ham. Det kan være, at din nabo har fortalt om ham. Det kan være, at din kollega har fortalt dig om ham.
Nu er det på tide, at du selv siger, jeg vil gerne møde ham, som de alle sammen snakker om. Han er her denne jul, og du kan få lov til at møde ham. Er det ikke fantastisk? Jeg ved, at han er den samme, som da profeten 700 år før hans fødsel profeterede og sagde, at han var kommet for at bringe gode nyheder til de fattige, for at bringe lægedom for knuste hjerter, for at forkynde for fanger, at de kan få frihed, og for at give blinde deres syn. Han er kommet for at sende dem, der er undertrykte, i frihed, og for at trøste dem, der sørger, og for at give sørgedragt, eller for at tage sørgedragten væk, og for at give skønhed for aske. Han er kommet for at give os lovsang i stedet for tungsind. Det blev der profeteret om 700 år før han kom. Så kom han, så skete alt det her. Men i dag, 2000 år efter, så sker det samme. Og ved du hvad? Det kan ske også i den her eftermiddag. Er du tynget? Har du problemer, som du ikke selv kan løse? Det har verden i dag. Så kan Jesus gøre det. Der står et ord i Jeremias' bog, kapitel 29 og vers 13, hvor han siger, hvis I søger efter mig, så skal I finde mig. Og når I søger mig hele jeres hjerte, så er jeg at finde, siger Herren. Jeg ved ikke, hvor mange, der regner med at finde ham i aften. Jeg ved ikke, hvor mange, der regner med at finde ham her i eftermiddag. Men hvis du søger efter ham, så skal du få lov til at finde ham. Og alle mennesker, der finder ham, de holder op med at søge. Fordi så er der ingen grund til at søge længere, når man har fundet Messias. Og Jesus Kristus, han er her, også i den her dag, hvor han er kommet for at frelse, hvor han er kommet for at læge, og han er kommet for at helbrede synderknuste hjerter. Hvor mange har lyst til at møde ham i dag? Jeg vil gerne møde ham i dag. Har du lyst til at møde ham i dag? Han er her nu, og jeg vil gerne bede en bøn. Og hvis du vil bede med på den bøn, så vil du også finde ham, og dit liv kan blive fuldstændig forandret fra den her dag af. Skal vi bede sammen? Så må I gerne gentage efter mig. Far i himlen, tak at du sendte Jesus til os. Og tak Jesus Kristus, at du kom som den allerstørste gave til os. Og tak for alle de mange mennesker, der har fundet dig. Og tak fordi, at jeg også kan finde dig. Jeg kommer til dig i aften. Tag imod mig, som jeg er. Og gør mig til et helt nyt menneske. Det beder jeg om i Jesu navn. Amen. Og amen, det betyder, lad det ske. Tak Gud, at han har hørt din bøn. Dermed vil jeg ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul. Og så vil jeg også bare sige, jeg har fundet ham. Okay.